Ja. Jeg købte jo det, som du ikke ville have. Med orange pips. Ja. Men jeg købte nye brikker af ham, fordi de der orange brikker, de var simpelthen så grimme. Hvilken mærke er du god, Peter? Candy. Hvilken mærke er du god? Jeg er ligeglad, men hvis uret står der, er det så ikke bedst at bære af? Er det ikke det, man plejer at gøre? Det er mange, der siger, og jeg kan aldrig huske, hvad det ikke var meget. Man bærer altid af mod uret. Okay. Så skal vi diskutere, hvorfor skal uret se der? Fordi det kan ikke stå det, der, mener, fordi ellers så kan du ikke se. Jo, men det mener bare, at hvis man siger, når uret står der, så skal det sådan, så kan man sige, hvem bestemmer, hvor uret altså. Nej, men så skal vi bare flytte optagelsen over den anden side også, ellers sådan. Så tror jeg ikke, det kan. Ja. 21. Og kamera kørt. Ej, hvor godt. Alt jeg skal godt. Bare huske mig at tjekke, fordi det er kun 64 megabyte, jeg købte to. Så, og jeg valgte de der sorte, vi har rigtig godt, fordi vi kan bedre se, når der skal være program. I lige måde. Og hyggeligt. Nej. Thank you.
Yeah.
Thank you.